Det synes du om hele situasjonen? Nei, Russland bare bom. Vi hørte det her først. Bum, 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 bum på Rusland. So if you want me, tell me that I'm the one. Say that you love me too. Kisses don't come for free. So what you waiting for? Back to mine, only five. Vi lukker af. Tak for i aften. Vi ses i morgen. Jeg ved godt, jeg sagde godnat før. Jeg mente det ikke rigtigt. Da jeg hørte, du var stolt af mig, det var der har ændret mig mest. Se, hvad vi har vendt det her til. Vi er kommet op fra losses. Mere end hvad vi tjente har vi delt. Og mere end hvad vi kendte har vi set. Der var stille, mens din tår trillede. Du vil aldrig glemme, hvis du vidste alt hvad de har ændret mig til. Solen kommer op, alhamdulillah. Ting vi var ment til at overleve. Da jeg hørte, du var stolt af mig, det var der har ændret mig mest. Prøv lige at sige det igen. Donatello, han er Ninja Turtle i hans fritid. Hallo, Donatello. Jeg vil. En hemmelighet. Jeg er Putins assistent. Hun har knaldet Donald Trump. Det er fucking mærkeligt. Не знаешь, никуда не дарись, не хочешь никуда не дарись. Nå ja. Okay, jeg glemte i. Jeg forstår ikke norsk. Ик нахуй, блядь. Что курва уж писю. Ищи, грей. Greta snakker russisk. Breaking news. Du giver ikke mig 7 øl, og der kommer ikke 2. Lad mig lige droppe noget på en kold dag. Min gis sagde Westwood dagligt. Vivian Blessings outfit. Men er i night-tech tagligt. Har det ikke så fest og farvet. Stadig A1 kom sort som Audi. Dag 1 og styr på de ting det. Hvor mange gange skal man lære mand om stil? Hvor mange juger må brænde på en time? Hvor mange bander er der plads til i bilen? Hvor mange af dine brødre har du kendt siden lille? Hvor mange af dine venner kan du kalde familie? These girls just asked for my number, and I said, hell no. Good, go get my number. Hun vil wipes op, jeg vil bare klippe sjuren og dyne i seng og bare ligge. Hun spørger, hvor meget jeg elsker hende. Jeg sagde til hende meget lidt. Som overhovedet ikke. Hun vil gøre alt for mig selv, slik min tær. Sagde til hende, lad det få ligge. Heller brug din